Og vores næste udsendelse denne tirsdag, det er kl. 10 i morgen tidlig, og det drejer sig om fuglenes liv. 10.55 sender vi en tjekkisk film. Den hedder Disco Story, og det er en musical. 10 fra 10.55 til 12.20. Tekst-TV begynder 15.10, og 15.25 har Werner Svendsen en samtale med den italiensk fødte Eugenio Barber, der er stifter af Odin Teatret i Holstebro. 16.05 sender vi anden del af den kanadiske serie Anne fra Grønnebakken. Så er der, kommer her kl. 17, Musebio med lange og korte film om mus, der oplever lidt af hvert. Kl. 18, TV-avis med en vejrudsigt, og 18.10 er der tegnefilm. Den blå æske, fjernsyn for dig, begynder 18.30, og kl. 19 kommer et program, Baka, regnskovens folk. Det er om pygmæfolket i Vestafrikas regnskov. Så er der TV-avis 19.30, og kl. 20 giver Erwin Lauterbach nye forslag til variationer over nytårsmiddagen. Det er så kl. 20, og 20.40 er vi tæt på Fritz Helmut. 21.15 kommer første del af en engelsk serie, Giftmordet, efter Doris Sayers kriminalroman. Og 22.10 kan de møde den amerikanske operasanger Barbara Hendricks. Og vi slutter med kunstkalenderen 23.10 og siger på gensyn 23.15. Også i 1980 blev det gammeldags jul på julemærket med børn og dyr i julenatur. Lis Stoltenberg lagde tegnegrej til, og det blev til 50 forskellige motiver i stærke farver. Kunstnere kan også være praktiske mennesker. Faktisk er der kun 25 tegninger, men de er blevet spejlvendt og genbrugt. Sådan. Nu er inflationen slået til igen, og mærkerne har siden, første gang i fjor, fået en pris af 30 øre per styk. 15 gange så meget som i 1904. Vi er over de 11 millioner kroner mod de 74.000 kroner i 1904. Og lommeregneren er hver mands eje. Og vi kan fortælle, at der stadigvæk er mulighed for at høre musik. P3's natradio er nemlig i fuld sving med Alex Nyborg Madsen som vært. Her i TV siger vi på gensyn og ønsker dem en god nat. Og så får de midnatsradioavisen. Midnatsradioavisen. Der er udsigt til et topmøde mellem Israel og Egypten om fred. Sveriges statsminister foreslår, at der oprettes en zone uden taktisk atomvåben ned gennem Europa. Herhjemme vil sundhedsministeren give patienterne ret til at læse, hvad de praktiserende læger skriver om dem i journalerne. SF vil have udskudt motorvejsbyggeriet på Storebælt, men det er der ingen forståelse for i regeringen. Og vejrudsigten kort. I nat regn og dis eller tåge. Tirsdag bliver det blæsevejr op til stiv kuling. Temperaturer døgnet rundt mellem 5 og 9 grader. Der er udsigt til et topmøde mellem Israel og Egypten om en fredsordning for Mellemøsten. Det siger israelske regeringstalsmænd. Samtidig slår Israel til lyd for at genopleve Camp David-aftalen fra 1978. Det var den aftale, som skabte fred mellem Israel og Egypten. Den taler om delvis selvstyre for palæstinenserne, men PLO kræver sin egen stat. USA's kommende præsident George Bush siger, at han håber, at et israelsk-egyptisk topmøde kan fremme fredens sag. Bush siger også, at han ikke kommer med et nyt fredsudspil til Mellemøsten, når han træder til 20. januar. En talsmand for Israels ministerpræsident Yitzhak Shamir siger, at araberne nu er klar over, at Shamir med sin nationale samlingsregering repræsenterer Israel, og at de bliver nødt til at forhandle med ham. Shamir bebudede forleden, at han snart kommer med en fredsplan. Den palæstinensiske befrielsesorganisation PLO har oprettet en komité, som skal finde ud af, hvordan der skal dannes en palæstinensisk eksilregering. Komiteen skal i løbet af 10 dage komme med en betænkning om en eksilregering.
Debatten om en eksilregering tog fart, da PLO's formand Yasser Arafat i november udråbte en PLO-stat i de israelsk besatte områder. Jødiske bosættere på den israelsk besatte Vestbred siger, at de vil erklære en fri Judæa-stat i området for at presse regeringen til at indlemme de besatte områder i staten Israel. Siden Israel erobrede områderne i 1967, har 60.000 jøder bosat sig på Vestbredden og i Gazastriben. Her bor 1,7 millioner palæstinensere. Herhjemme skal patienterne nu have mulighed for at læse, hvad de praktiserende læger skriver om dem i journalerne. Sundhedsminister Elsebeth Koch-Petersen vil i næste folketingssamling fremsætte et lovforslag, der giver patienterne aktindsigt. Hun støttes af patienterne, men de praktiserende læger strider imod. Foreningen Patientstøtten priser lovforslaget ud fra den holdning, at patienter skal vide hele sandheden. Sonja Nejrup, der er praktiserende læge i Holte, kalder derimod forslaget tåbeligt. Hun mener, at det vil ødelægge journalerne som de gode arbejdsredskaber, de er i dag. Mange overvejelser og oplysninger ville hun aldrig notere i journalerne, hvis hun vidste, at de kom videre. SF stiller nu forslag til folketingsbeslutning om at udskyde motorvejsbyggeriet på Storebælt. Begrundelsen er, at vejtrafikken vil betyde øget luftforurening og energiforbrug. Formanden for den konservative folketingsgruppe, Hans Engel, afviser forslaget, og han beklager, at den sjællandske del af motorvejsprojektet allerede er alvorligt forsinket. Centrumdemokraten H.E. Hillerup Jensen mener, at pensionister skal have mulighed for at bruge deres kort til busser og tog i alle de nordiske lande. Han opfordrer de nordiske trafikministre til at tage et initiativ, så pensionistkortene får gyldighed over hele Norden. Sveriges statsminister Ingvar Carlsson foreslår, at der oprettes en zone i Europa uden kortrækkende taktiske atomvåben. Formålet med den atomfri zone er at mindske spændingen mellem øst og vest. Sveriges statsminister siger, at forholdet mellem øst og vest er blevet bedre under Gorbachev, men han lægger ikke i skjul på, at Gorbachev har magtfulde modstandere i Sovjetunionen. Ingvar Carlsson mener, at forholdet mellem øst og vest afhænger af, hvordan NATO reagerer på Sovjetunionens beslutning om at skære ned på sine konventionelle, ikke-atombevæbnede styrker. Sveriges statsminister siger også, at Sverige ønsker et tættere samarbejde med EF. I Uruguay har en fjerdedel af befolkningen bedt om en folkeafstemning om, hvorvidt der skal være amnesti for politifolk og militærpersoner, som har krænket menneskerettighederne under militærstyret fra 1973 til 85. En domstol har bestemt, at der skal være folkeafstemning om amnesti for disse forbrydere. Det er første gang befolkningen i et sydamerikansk land direkte skal tage stilling til, hvordan man skal behandle dem, der har krænket menneskerettighederne under militærstyret, ved at begå mord, vold og tortur. Et samarbejde mellem politi og toldvæsen har i år ført til beslaglæggelse af mere end 300 kilo has ved den dansk-vesttyske grænse. Det er næsten 10 gange så meget som for 2 år siden, skriver Jyske Tidende. I 1986 blev der kun beslaglagt 36 kilo has ved landegrænsen, mens tallet i fjor, da en samarbejdsgruppe mellem de to myndigheder var etableret, steg til ca. 200 kilo. Den omfattende efterforskning af de enkelte hash-sager har i år afsløret tidligere små smuglerier af langt over 1 ton hash til en værdi af mere end 50 millioner kroner på det illegale marked, skriver Jyske Tidende. Og et dødsfald. Tegneren Herluf Bistrup er død. Han blev 76 år. Han var en længere årrække tilknyttet dagbladet Land og Folk, som han kom til i 1945. Hans politiske satire fik forfatteren Hans Scherfig til at betegne ham som næsten lige så meget journalist som billedkunstner. Herluf Bistrup fik i 1964 Lenins fredspris. Den arabiske ligas råd siger, at USA's trusler om at bombe en kemisk fabrik i Libyen skader USA's forhold til de arabiske lande. Præsident Reagan antydede i torsdags, at USA kan tænkes at bombe en kemisk fabrik i Libyen, som USA mener kan fremstille kemiske våben. Det benægter Libyen. Den arabiske ligas råd siger, at striden skal behandles i internationale organisationer som FN.
USA fører en kampagne for at forhindre, at stadig flere lande får kemiske våben. Ifølge folkeretten er det forbudt at bruge kemiske våben, men flere og flere lande anskaffer sig kemiske våben og bruger dem. Myndighederne i Skotland har sat flere folk ind i eftersøgningen efter vragerester og omkomne fra flyulykken i sidste uge. Vragdele er fundet 130 km fra Lockerbie, hvor dele af Jumbojet med 258 ombord styrtede ned. 30 af de omkomne er endnu ikke fundet, og det er endnu ikke lykkedes at identificere nogle af de omkomne. Grundene til flystyrtet er endnu ikke kendt. Jugoslaviens kommunistiske partis avis Borba skriver, at Jugoslaviens regering ikke kan gennemføre sin egen politik, og at den derfor bør gå inden nytår. Avisen skriver, at regeringen mangler mod til at undsige dem, der forhindrer en økonomisk reform. Jugoslavien har stor udlandsgæld og en inflation, som ventes at stige til 400% næste år, hvis der ikke gribes ind. Og sport. Hollænderen Marco van Basten er kåret som årets fodboldspiller i Europa af det franske tidsskrift France Football.